Fordi Gud giver kraft, altså troen, det er kraft, at vi får tro for, det er en kraft og styrke i, og en fred. Men det vil også være kamp, men når det er blevet stærkt, altså en vision fra Gud, ikke? Den skal blive stærk inden for Guds åsyn. Når den er stærk nok, så er der kraft til at være den frem. Og det er noget af vores udfordring. Tid. Ja. Så kære du, så må Gud hjælpe os at være tålmodige. Og så står det i vers 12, derfor blev du også efterkommet efter en eneste mand, der havde mistet sin livskraft, så mange som himlens stjerner, og som de talløse sandgrå på havets bred. Tænk på det. Og du ved, at det, som var problemet med Abraham, så det var, på grund af, at de ikke havde tålmodighed nok. Så lavede de ligesom han kom ind til trælkvinden. Men det var slet ikke Guds plan. Så det var ikke løftesønnen, de fik. Det ligesom ikke havde tid nok til at vende. Så det satte ligesom i gang, så ja, så nu skal vi hjælpe Gud. Men det Gud har sagt til dig, det kommer til at føles frem, hvis du bare fortsætter at stå op og tillid der. Og det der er i dit liv, det vil bare blive stærkere og stærkere, når du bare bliver ham. Og som du tænker, starte ikke. Som du sagde sidste gang, når du hos dig bruge starte et firma. Det er fordi, det ligger i dig at starte. Det er over dig at starte. Og du bliver nødt til at starte noget tid. Du kan ikke lade være med at starte. Men den onde siger, nej. Kold du får ingen løn længere. Du har ingen fast, men jeg kender alle hans plager. Jeg har knust dem. Jeg knuser dem bare. Jeg vil ikke høre på al hans musik, fordi det er som Gud vil. Det er det, som er din gave. Så kan du nogle mennesker, ikke? Altså, jeg begynder bare lidt. Du fortalte det i Holstebro. Ja. For mig, jeg har tænkt mange gange, jeg vil aldrig rejse nogle steder hen og sige noget. Jeg vil aldrig mere starte noget. Jeg vil aldrig nogensinde tænke på at starte noget mere. Vi sætter os ned, vi gør ikke noget mere. Det går ikke ret lang tid. Bum! Som det der pops op på computeren. Så pum! Så popper det op igen. Kan I tåle lidt mere? Meget. Hvad siger du? Meget. Nå ja. Der er en, som er frimodig. Så bare læse fra, jeg kan ikke tage hele det her kapitel, det er så fantastisk, men læs det bare. Og vers 17 var nogle forskellige sider af troen, jeg belyser her. Vers 17 i samme kapitel 11, 17 til 19. Så vi tager lidt, så har vi en ordentlig lidt over på den anden side, og så er vi igennem. I tro bragte Abraham Isak som offer. Tro det fører til offer. Du må altid ofre noget. Der er altid et offer forbundet, tro. Og det er skridtet. Ikke? Det er bevægelsen, der du sætter dig i gang. Og det var ikke et hvilket som helst offer det her. Det var noget, han havde længes efter. Det er mange gange noget, som er dyrebart for dig. Det kan være, at du lige har fået det, så siger Gud, jamen du skal give det væk. Det er jo sådan, min dejlige bil, kære Gud, kan ikke bare købe ind til 5.000 og give væk. Nej, du skal give væk den bil. Eller du skal gøre sådan og sådan. Ja, men, og det her, det var ikke hvilket som helst offer. Det var det, ham og Sara havde længes efter, det var løftesønnene. Og det er det, alle runderne, alt må give skal tilbage til Gud hele tiden. Det er offerundret hele tiden for at det er Guds. Du ikke ejer det. Du begynder ikke at blive stolt. Nå, man har set min Mercedes og Altså de, som har store ting, Mercedes og hus og sådan noget, og som virkelig har mange penge, altså, de snakker ikke om det i det hele taget. Fordi de er ydmyge for Gud. For i Gud kan man selvfølgelig give mange penge, men det er ikke et mål på åndelighed. Pengene er et middel til at hjælpe mennesker, nå mennesker, udbygge Guds rige. Det eneste, jeg har ønsket om at få penge, det er for, at jeg kan hjælpe mennesker. Så må jeg selvfølgelig forsørge for min familie.
Men tænk på, hvad det var for et offer, da han blev sat på prøve og var rede til over for sin eneste søn, skønt han havde fået løfterne. Og der var blevet sagt til ham, det der er Isak, din efterkommer, skal have noget, for han regnede med, at Gud havde magt endnu til at oprejse fra de døde. Og derfor fik han ham også billedligt tilbage. Tænk på det. Så du må altid være villig til at give det. Altså du må altid give tingene tilbage til Gud. Det er princippet. Og så læg det på alteret. Når jeg fik bilen, så mærker jeg det. Ja, der var lige noget, jeg havde glemt. Så sagde Gud, hvor denne bil blev brugt i tjeneste for dig. Halleluja. Så blev det velsignet. Og så der kommer en pludselig og siger, jamen der er Gud siger, der er en, som har brug for en bil. Ja, okay. Så diskuterer jeg ikke med Gud. Det gjorde Jakob det sidste, så måtte han få knækket hofte. Det halvt. Det var stædigheden, som skulle knækkes. Så skal vi over til vers 23, for der er så meget der. Det er bare nogle sider af troen, ligesom vi tager. I tro blev den nyfødte Moses holdt skjult af sine forældre i 3 måneder, fordi de så, at den lille dreng var dejlig, at lå sig ikke skræmme af kongens befaling. Det gør, at du får mod. Det kunne miste livet. Og fordi Gud var med. Så de har ikke noget, de skræmte sig ikke af kongens befaling. Og tro fører til, at frygt må gå. Det eneste mål, djævlen kan komme ind, det er igennem frygt. Usikkerhed. For frygt, det er den fuldkommen kærlighed driver ud frygt. Du har ikke noget frygt, hvis du tror på Gud. Intet. Men du har nogle udfordringer. Men det er det, du bliver stærk af. Kan I følge med? Yes. Jeg kan. Og så kommer vi i vers 4. I troen nægtede Moses, da han var blevet voksen, lader sig kalde søn af Faraos datter. Han vil langt hellere lide ondt sammen med Guds folk, end for en kort tid opnå en syndig nydelse. Ikke? Altså, hvad førte det til? Moses, han gav afkald på stort, på kongelig status. Ramses hans bror, altså, som vil være ven med ham. Ikke altså? Men han måtte forlade og gøre det, og det var en høj pris, fordi han nægtede. Og det er et afkald, når man virkelig skal følge Gud. Han heller lige ondt sammen med Guds folk, ikke? End at få lidt sådan fantastisk hygge nogle måneder. Og vers 26. Han regnede Kristi forhåndelse for en større rigdom end Egyptens skatte, for han havde lønnen for øjet. Ikke? Han så noget, som var bedre, og hvad er lønnen? Det er himlen. Det er der, det virkelig virker. Det er der virkelig er lønsudbetaling. Halleluja. Her det er jo bare nogle sekunder, altså. Og det bliver jo værre og værre, ikke? Men Gud er jo størst, uanset. Og vi er i vers 27. I tro forlod han Egypten uden at frygte kongens vrede. Han holdt ud, for det var, som om han så det usynlige. Og det fører tro til. For det usynlige, altså du har jo ikke set Jesus med dine fysiske øjne. Det har nogen, jeg har set ham hænge på korset i få sekunder. For en del år siden, jeg lå på gulvet, så jeg lige Jesus et kort sekund, og så gjorde han bare sådan, der har han hånd på korset. Så var han væk igen. Men det meste, vi lever i tro, det er noget, vi ikke ser. Og Moses, han vidste det, at Gud skulle nok hjælpe ham. Så, og det, som er i dit hjerte, det har du ikke set endnu, men du kan mærke det. Ikke? Så du ser det usynlige. Du ser det, som ikke er kommet endnu.
Altså, du er jo allerede på en måde i himlen. Ikke? I Kristus Jesus. Men du er lige hernede nu, for der er noget, Gud har brug for dig nu. Der er lige noget, som skal ordnes. Og så nu skal vi snart til bryllup. Halleluja. Vil du være med til bryllup? Altså, der må meget mere syndsforkyndelse, der må meget mere skarphed til, så at folk begynder at blive husket op af sin falske tryghed. At det går nok. Nej, det gør det ikke. Verden går ned. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal bestå. Så lad os bare få noget tryk på himmel og helvede, men det bliver snart forbudt, lad os sige helvede. Du skal omforme det til noget andet. Nej, folk må forstå, at de er synder, de må omvende sig. I tro indstifter han påsken med påstående af blodet, for at ødelæggerne ikke skulle røre den første fødte, og der er en beskyttelse i troen også. I tro gik de igennem det røde hav, som på tørt land, men Egypterne drukne, da de prøvede som tænkt på det. Har du virkelig fået tro for Gud, så kan du gå igennem vandet. Men det var det, du gjorde, når du gik i dåbens grav, ikke? Så gik du fra Egypten til Kanaans land. Det er det er tegn på, når Moses stod der med staven. Det er dåben. Fra Egypten, ind i Kanaans land. Halleluja, jeg er kommet ind i Kanaans land. Der hvor løfterne er, det flyder med mælk og honning. Er du ikke begejstret? Halleluja! Det er dem der, som andre, som må få noget af det her, den nye vin, altså. Så kan du få det. Vil du med ind? Altså, er du kommet til Kanaans land? Løftesland, det var det, Abraham, når hans løftesøn kom, der var kommet ind i Kanaan. Og det Gud har givet dig på et tidspunkt, så er det. Så kommer Gud bare. Så folk snakker om bevægelse og vækkelse, men folk har ikke set Guds kraft endnu. Bare når Gud kommer, så kommer folket til at falde på knæ. Vi kommer til at lægge det. Vi kommer ikke til at sige et ord. Vi kommer til at stå i timesvis. Syge kommer til at blive helbredt. Dæmoner raser ud. Når Gud kommer og siger, altså, når hans kraft kommer, så må vi godt bøje os alle sammen. For det er Gud. Når kongen kommer, må vi bøje os. Og det er det, landet behøver at høre. Du må bøje dig. Du er en synder, vend om. Hvis du ikke vender om, så kommer du til helvede. Ja, men jeg kærlighed. Til sammenhæng. Det kan godt være, at nogen må have mad først, før du kan forkynde for dem. For de er så ødelagt, at de ikke kan forstå mig. Så giver dem noget mad. Og så får de evangeliet, når de har fået noget med. Så synes de, det er helt fantastisk, du giver dem noget at spise. Man tænker på det røde, ikke? Og så kommer i vers 30. Ved tro faldt Jerikos mure. Der er israelitterne i 7 dage er gået rundt om det, ikke? Der er noget, som falder, når du holder på det. Muren falder. Altså den retfærdige, altså, hvad er det her? Vi skal stå ham imod fast i tro. Og i den danske står der står i den norske, så skal han flygte fra ham. Men i den danske står, så skal han flygte. Og hvordan ser det ud, når folk flygter? Du ser hælene på deres